Hej alle sammen, og velkommen til den her GT Sport video her i Kims Motorsport. I den her uge der bliver kørt noget GT, sådan en hister her. Der bliver kørt GT Masters på Sachsenring, og så bliver der kørt WeatherTech Sports Car Championship, som også indeholder en GT del over på Laguna Seca. Jeg har valgt at endnu en gang så skal det være en GT Sport video. Det har jeg, fordi at det simpelthen er dem der bliver bedst modtaget, det er dem jeg hygger mig mest ved at lave, og ja, så hvorfor ikke bare gøre det, selvom man så ikke lige altid kan få en bane der bliver kørt på. Jeg har valgt at gå Laguna Seca-vejen, eller hvad man skal sige, og så tage den bane i Gran Turismo der minder mest om Laguna Seca, nemlig Willow Springs, og de ligger også forholdsvis tæt på hinanden derovre på den amerikanske vestkyst. Også ude i det ørkenområde og sådan noget. Jeg ved faktisk ikke, om de begge to ligger i Californien, men det kunne de meget vel gøre. Og så har jeg valgt at tage en bil, som i en eller anden forstand er repræsenteret begge steder, eller det er den jo, faktisk. Fordi jeg har valgt at tage en bil, som jeg ikke rigtig har prøvet at køre noget før, eller køre så meget før i videoer, tror jeg nok, men jeg har kørt den så mange andre steder, og det skal naturligvis nok få historien om, når det hele går i gang. Men bilen, jeg har valgt, det er Porsche 911. GT3 raceren, den der hedder RSR i spillet. Men jeg sætter gaming-klippet på, og så vender jeg lige tilbage med en afslutning, når det løbet er færdigt. Ja, lad os få gang i videoen, når vi starter med et billede af den her fine Porsche 911 RSR. Og vi hopper direkte ind på Willow Springs, hvor jeg starter ned på 11. pladsen. Jeg kører lige i første sving, og heldigvis har jeg stadigvæk et hjulpar inde på banen, så det var ikke helt roligt, men skal jeg lige sætte rammerne op? For ja, så taler vi simpelthen om et løb i singleplayer-delen, arkade-delen nærmere bestemt, og så i den helt store sværhedsgrad, som mange mener ikke er særlig svær alligevel, men på de her, jeg kan godt give dem ret, men på de her små korte baner, eller relativt korte baner, så kan det alligevel være svært, når man starter så langt ned og rent faktisk kommer op igennem feltet og får hentet dem her. Men banen, det er Willow Springs, og det er en bane, jeg er ret fed, eller jeg er ret begejstret for, eller i hvert fald den her store udgave af den der hedder Big Willow, den findes i nogle smallere udgaver også, og nogle mindre udgaver, men dem er jeg så ikke så meget for. Men den her Willow Springs, Big Willow, som de kalder den, den er jeg ret begejstret for jeg kan godt lide, den har lidt af det hele op og ned, og hurtig sving, langsom sving, sving der heller forkert, og alt muligt, den har lidt af den her samme vibe, som Laguna Seca har, og nu var jeg lige inde og undersøge fra, jeg filmede klippet der i starten, og så til nu, og begge baner ligger simpelthen i Californien. Udover det, så kan jeg sige, at Willow Springs har været med i en del film. Den har været med i Top Gear, men skal vi tage filmen, og så har den været med i The Love Bug, som simpelthen er den første film i filmserien om Herbie. Der tilbage i 1968, så har den været med i en film, der hedder Fast Girl, der faktisk er en rimelig fed film. Det er der tror jeg bare, det er noget af delen, de bruger, men der fordi den handler om en rigtig dragsterkører, der hedder Erica Enders. En rigtig kvindelig dragsterkører, og en af de bedste dragsterkører i USA. Der går de jo meget op i den slags. Og så mente jeg også, at den har været med i Days of Thunder, den her Tom Cruise-film, hvor han kører NASCAR. Men det har den åbenbart ikke, men Tom Cruise har så tilgængelig været ude at køre en Red Bull Formel 1-racer på den her bane. Så lidt var der omkring Tom Cruise. Udover det, så bilen, jeg kører i, den Porsche 911 RSR. Andre vil også kalde den 996, 997, jeg ved faktisk ikke, hvad nummer de er nået op til indtil videre. Men det er bare jeg ved ikke, om man skal kalde det årgangsnummeret, fordi det er 911. Og 911'erne, dem har de brugt i rigtig mange år. Og de har bare blevet ved med at udvikle på den. Altså, den har haft den samme form i racerløb siden, jeg ved ikke, jeg har vel siden engang i 70'erne. Og derfor så har jeg naturligvis også stødt på den i forskellige bilspil, blandt andet nogle af de gamle Le Mans-spil. Jeg blev forelsket i det her Lapre Competition Team, det franske Lapre Competition Team, fordi jeg kørte med deres 911'er i det helt gamle Le Mans-spil til PlayStation 1. Og så har jeg kørt for dem i nogle af de andre spil til PlayStation 2. Og
Og ja, så har jeg også kørt Porsche i det, der hedder GTR Racing, som nok er den mest seriøse spil, jeg har kørt Porsche i. Fordi der er nemlig sådan en Porsche i GT2-klassen, som det hed dengang. Der hedder det jo GT1 og GT2-klassen. Nej, det gjorde det jo lige, men det var det. Men den hed GT og GTS-klassen, hvor den så var i GTS-klassen. Og der var nemlig sådan en Porsche, der blev kørt af, jeg kan ikke huske, den blev kørt i hvert fald af Stefano Rotelli og sådan nogen. Og den vandt faktisk overall på spa, selvom den op mod de her GT-biler. Fordi de var uheldige, og den bil, den bare var så pokkerste bil, og den har jeg kørt en del i. Inden jeg sådan ligesom gik over til at have Ferrari som mit foretrukne mærke. Siden han så har jeg så ikke kørt så meget Porsche, men lidt af det, der er blevet til i GT Sport, og ja, det er faktisk ikke så meget, det den har jeg kørt i GT Sport, den omgang I ser her, men ellers så har jeg kørt meget Porsche i, eller når kørt noget Porsche i Project Cars, og sådan lidt frem og tilbage. Og jeg har hele tiden haft et eller andet med Porsche, men så efter jeg sådan ligesom begyndte at holde med Ferrari sådan rigtigt, så har jeg jo så kørt mest i deres GT-biler og gået lidt væk fra Porsche. Men det var en fornøjelse at være tilbage i en Porsche igen, fordi det er jo bare en klassisk bil, og en bil, der betyder så meget for motorsport. Både den her 911 model, som så har udviklet sig, men også deres prototyper, som er de mest vindende på mange. Hvilket vi så kunne se med hensyn til den Project Cars video, jeg lavede, hvor jeg kørte i 917'eren på den her vintage Le Mans bane, som de fik udgivet til Project Cars lige efter, eller lige omkring årets 24 timers løb på Le Mans. Men ja, det var lidt historie om Porsche, og det var lidt historie om Willow Springs, og nu vil jeg lige gå over til at kommentere resten af løbet, for vi kan se, at jeg er på tredjepladsen herinde. Det sidste sving, som man godt kan tage med høj fart, og jeg kommer op på andenpladsen lige rundt i svinget, og nu kommer jeg så lige op lige bag ved BMW'en, og jeg trækker mig op på siden af ham, og jeg prøver at skubbe lidt til ham, og jeg når lige nøjagtigt forbi ham, og så er filmen slut. Ja, som I kunne se, så for det er jo faktisk et rimelig godt løb. Selvfølgelig laver nogle fejl og sådan noget, men det er jo så bare med til at gøre videoen god i sidste ende, fordi det ender jo faktisk med at blive den tætteste afslutning, jeg nogensinde har haft i en video, jeg har filmet. Det her, jeg når knap nok lige at få næsen foran, jeg når lige nok at få næsen foran ham, og så er vi over målstregen, så det er jo, det er imponerende. Jeg er rigtig glad for, at jeg fik den på film. Men jeg håber, jeg kunne lide videoen. Jeg er tilbage igen næste uge, og så må vi se, hvad det bliver for noget, vi kommer der kommer ud der. Om det bliver en gaming-video, hvor jeg har noget at fortælle relevant om motorsport, eller om det bliver, hvor jeg snakker. Altså om motorsport, der foregår lige nu, eller bliver det sådan noget, hvor jeg snakker om for eksempel banen og bilen, som jeg har gjort i dag, og min historie med bilen og banen. Men ja, vi høres forhåbentlig ved igen i næste uge, og indtil da, som jeg har det, som jeg ser ud, helt vildt fantastisk. Hej.